İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Vred. Vred. Vred.
vred, nogen, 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 argumentere, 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 rundt om, rundt om, rundt om, rundt om, deltage, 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 vågen, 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 dårlig, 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 begge, begge, også, også, blandt, blandt, vred, vred, nogen, nogen, argumentere, argumentere, rundt om, rundt om, deltage, deltage, vågen, vågen, dårlig, dårlig, båd, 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 badeværelse, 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 strand, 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 fordi, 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 blive, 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 bag, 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 tro på, tro på, tro på, tro på, tilhører, tilhører,
tilhører, tilhører, ved siden af, ved siden af, ved siden af, ved siden af. Bedre. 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 Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhører. Tilhører. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. Bedre. Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Kedelig. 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 Mellem. Mellem. Bid. Bid. Mod.
mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kapital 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 hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig kapital kapital
Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Billig. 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 Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. Billig. Vælge. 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 Cirkel. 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 Klasse. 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 Dygtig. Dygtig. Dygtig.
dygtig, klatre, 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 kyst, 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 indsamle, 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 kollegium, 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 kamp, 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 komfortabel, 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 vælge, vælge, cirkel, cirkel, klasse, klasse, dygtig, dygtig, klatre, klatre, kyst, kyst, indsamle, indsamle, kollegium, kollegium, kamp, kamp, komfortabel, komfortabel, selskab, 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 brokke sig, brokke sig, brokke sig, brokke sig, forvirre, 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 bygge, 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 lykønskning, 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 indehold, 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 skak, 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 kinesisk, kinesisk,
kinesisk, kinesisk, chokolade, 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 blive ved, blive ved, blive ved, blive ved, selskab, selskab, brokke sig, brokke sig, forvirre, forvirre, bygge, bygge, lykønskning, lykønskning, indehold, indehold, skak, skak, kinesisk, kinesisk, chokolade, chokolade, blive ved, blive ved, kopi, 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 boble, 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 forsigtig, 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 juli, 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 kugle, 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 cirkus, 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 klart, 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 skab, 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 korrekt, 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 hoste, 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 kopi, kopi, boble, boble, forsigtig,
Forsigtig. Juli. Juli. Pule. Pule. Cirkus. Cirkus. Klart. Klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. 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 Pa. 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 Onten. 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 Udveksle. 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 Farligt. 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 Mørk. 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 Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Ordbog. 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 Tælle. Tælle. Pa. Pa. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker. Ordbog. Ordbog.
forskellige, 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 forskellige. Svært. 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 Flittig. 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 Dele. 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 Doppelt. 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 Tegne. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Andet. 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 Forskellige. Forskellige. Svært. Svært. Flittig. Flittig. Dele. Dele. Doppelt. Doppelt. Tegne. Tegne. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. Andet. Flow. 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 Ingeniør. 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 Nok. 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 Gå ind. Gå ind. Gå ind.
Gå ind. Indgang. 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 Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Flow. Flow. Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. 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 Kravle. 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 Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. 8. Forskel. Forskel.
Forskel. Forskel. Dinosaurus. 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 Svimmel. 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 Kunne. Kunne. Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. Svimmel. Ønske. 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 Støv. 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 Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær.
Vær. Elfte. Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere. Favorisere. Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Befrygt. Befrygt. Feber. Feber. Mark. Mark. Fylde. Fylde. Finde. Finde. First. First. Rette op. Rette op. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk.
Glemme. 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 Tilgive. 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 Fjerde. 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 Gevinst. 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 General. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde. Gevinst. Gevinst. General. General. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. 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 Græs. Græs. Græs.
græs. Købmand. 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 Dyrke. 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 Vane. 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 Halt. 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 Håndtere. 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 Høst. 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 Godt. Godt. Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. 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 Fransk. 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 Venlig. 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 Frustrere. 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 Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. Had.
Had. Had. Høre. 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 Himmel. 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 Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrerer. Frustrerer. Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. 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 Skjule. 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 Vandring. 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 Historie. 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 Ferie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Tung. Tung. Skjule. Skjule. Vandring.
Vandring. Historie. Historie. Ferie. Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Marmelade. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. Ø. Marmelade. Marmelade. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn.
Køkken. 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 Kieling. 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 Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Sø. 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 Sprog. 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 Vasketøj. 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 Dovn. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Køkken. Køkken. Kieling. Kieling. Wer Gott. Wer Gott. Sø. Sø. Sprog. Sprog. Vasketøj. Vasketøj. Dovn. Dovn. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje. Lyt. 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 Låse. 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 Hovedpine. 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 Helikopter. Helikopter. Helikopter.
Helikopter. Knus. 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 Ignorer. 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 In. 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 Interessant. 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 Japansk. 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 Læge. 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 Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. Læge. Liv. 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 Ensom. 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 Masse. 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 Heldig. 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 Maskine. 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 Gal. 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 Måde. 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 Marts. Marts.
Marts. Marts. Marked. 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 Gifte. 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 Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gal. Gal. Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. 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 Betyd. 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 Medicin. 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 Nævne. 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 Midten. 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 Magt. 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 Sind. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. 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 Penge. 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 Kan. Kan. Betyd. Betyd. Medicin.
medicin, nævne, nævne, midten, midten, magt, magt, sind, sind, gå glip af, gå glip af, øjeblik, øjeblik, penge, penge, bevægelse, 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 bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig, film, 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 skal, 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 søm, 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 brug for, brug for, brug for, brug for, nabo, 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 nervøs, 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 aldrig, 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 avis, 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 bevægelse, bevægelse, bevæge sig, bevæge sig, film, film, skal, skal, søm, søm, brug for, brug for, nabo, nabo, nervøs, nervøs, aldrig, aldrig, avis, avis,
pæn, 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 ingen, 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 ingen. Højlydt. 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 Varsel. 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 Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Mirakel. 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 Moderne. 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 Mest. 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 Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlydt. Højlydt. Varsel. Varsel. Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål. Mirakel. Mirakel. Moderne. Moderne. Mest. Mest. Støjende. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Tit. Tit. Tit.
tit. Kun. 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 Bestille. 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 Ein. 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 Parke. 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 Smerte. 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 Palæs. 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 Støjende. Støjende. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. Bestille. Ein. Ein. Parke. Parke. Smerte. Smerte. Palæs. Palæs. Forældre. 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 Passer. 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 Fred. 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 Perfekt. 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 Pluk. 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 Billede. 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 Stykke. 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 Plade. Plade.
Plade. Plade. Digt. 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 Populær. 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 Forældre. Forældre. Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. Pluk. Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. Digt. Populær. Populær. Kartoffel. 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 Øve sig. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Foretrække. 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 Præmie. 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 Offentlig. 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 Trække. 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 Elev. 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 Skubbe. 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 Kvarter. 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 Purdi. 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 Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække.
Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter. Kvarter. Purdi. Purdi. Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs. Læs. Ægte. Ægte. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor.
Forbi. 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 Jordnød. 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 Skrald. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Forbi. Forbi. Jordnød. Jordnød. Skrald. Skrald. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Rose. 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 Uhøflig. Uhøflig. Uhøflig.
Uhøflig. Siv. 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 Sejle. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Tidsplan. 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 Videnskab. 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 Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rose. Rose. Uhøflig. Uhøflig. Siv. Siv. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. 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 Dem. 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 Tjene. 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 Flere. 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 Form. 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 Del. Del.
Del. Del. Hylde. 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 Skinne. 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 Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Døm. Døm. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Skyd. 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 Kort. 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 Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. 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 Stille. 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 Siden. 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 HR. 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 Sæd. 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 Skyd. Skyd. Kort. Kort. Råbe.
Råbe. At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. Siden. HR. HR. Sæd. Sæd. Sjette. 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 Størrelse. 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 Spring. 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 Søn. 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 Glat. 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 NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Bro. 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 Sæk. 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 Sjette. Sjette. Størrelse. Størrelse. Spring. Spring. Søn. Søn. Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Bro. Bro. Sæk. Sæk.
Sal. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Tale. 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 Sal. Sal. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. Tale. Brug. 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 Edderkop. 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 Spredet. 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 Eon. Eon. Eon.
Eon. Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strække. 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 Dum. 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 Bruge. Bruge. Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Eon. Eon. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække. Dum. Dum. Sådan. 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 Solrig. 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 Lever. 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 Sød. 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 Svinge. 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 Bor. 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 Tage. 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 Smag. Smag.
smag, smag, taxa, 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 taxa. Underviser, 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 underviser. Sådan, sådan. Solrig, solrig. Lever, lever. Sød, sød. Svinge, svinge. Bor, bor. Tage, tage. Smag, smag. Taxa, taxa. Underviser, underviser. Fortæl, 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 fortæl. Forfærdeligt, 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 forfærdeligt. In, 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 in. Teater, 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 teater. Tyv, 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 tyv. Tænke, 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 tænke. Dette, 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 dette. Selvom, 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 selvom. Igen, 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 igen. Mavepine, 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 mavepine. Fortæl, fortæl. Forfærdeligt, forfærdeligt. En,
En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste. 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 Binde. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Kaste. Kaste. Binde. Binde. Lille bit. Lille bit. Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge. Tunge. Emne. Emne. Fej. Fej. Rive. Rive. Deres. Deres.
Disse. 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 Tur. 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 By. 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 Traditionel. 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 Rejse. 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 Skat. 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 Problemer. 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 Tillid. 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 To gange. To gange. To gange. To gange. Paraply. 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 Disse. Disse. Tur. Tur. By. By. Traditionel. Traditionel. Rejse. Rejse. Skat. Skat. Problemer. Problemer. Tillid. Tillid. To gange. To gange. Paraply. Paraply. Forstå. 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 Universitet. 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 Ked. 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 Nyttig. Nyttig. Nyttig.
Nyttig. Værdifuld. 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 Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Vente. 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 Forstå. Forstå. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væg. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? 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 Hvilken? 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 Hvorfor? Hvorfor?
Hvorfor? Hvorfor? Vilje. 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 Uden. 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 Væk. Væk. Vil have. Vil have. Hvis. Hvis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. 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 Garn. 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 Endnu. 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 Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Tandpine. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Venner. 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 Xylophon. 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 Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn.
Garn. Endnu. Endnu. Zigzaglinje. Zigzaglinje. Tandpine. Tandpine. Som regel. Som regel. Vinder. Vinder. Xylophon. Xylophon.